Danmark i Afghanistan, lavet af Nikolaj, Camilla og Andreas. Redegørelse. Danmarks strategier under de forskellige krige. Ud fra den øverste model kan vi se, at Danmarks forskellige strategier i krigssituationer de sidste 139 år. I alle tilfælde har Danmark været en småstat, og har derfor aldrig haft stor indflydelse i internationale sammenhæng. I 1864 anvendte vi isolationsstrategien. Vi forholdte os passivt, skærmede os imod stormagterne og førte en forholdsvis uambitiøs udenrigspolitik. Under 2. verdenskrig førte vi en indbindlingsstrategi, som i korte træk betød, at vi forpligtede os stormagterne gennem internationale organisationer. Under den kolde krig gik Danmark nu forrest i kampen om at indlemme flere lande i både EU og NATO. Da 9/11 chokerede verden, gik Danmark ind for en militariseret aktivisme og derved markerede sig internationalt på den måde. Baggrund for dansk deltagelse i Afghanistan. Danmarks involvering i Afghanistan-konflikten var baseret på følgende grundlag. Eftersom USA har enormt stor udenrigspolitisk indflydelse, forsøgte Danmark at opnå noget af samme indflydelse ved at støtte op omkring den politik, som USA førte. Ved at deltage i en stor international aktion på trods af forholdsvis begrænsede ressourcer, forsøgte Danmark at bevise dets evne til at have indflydelse i international politik, selvom vi er en småstat. Derudover var Danmarks involvering relateret til et ønske om at forsvare og udbrede de vestlige værdier, såsom demokrati og kvinders rettigheder. De forskellige danske partiers holdning til Danmarks indblanding i Afghanistan. Som udgangspunkt var der forholdsvis stor enighed i danske parlament. Kun Enhedslisten var imod, hvad angik at deltage i Afghanistan-konflikten. Men på det tidspunkt var den danske intervention vel at mærke af en mere humanitær art. Da det blev foreslået, at indgrebet skulle flyttes til Helmand-provinsen og være af en hårdere karakter, var eksempelvis SF også imod. Grundet DF som støtteparti opnåedes der imidlertid flertal for beslutningen. Ud fra denne model kan man se nogle af begrundelserne for, hvorfor Danmark valgte at involvere sig i Afghanistan-konflikten. Udover et ønske om, at Danmark skulle opnå en vis anerkendelse og prestige hos andre lande for vores indsats, var forslaget om, at de danske tropper skulle sendes til Afghanistan, i høj grad baseret på et ønske om at bakke op omkring USA's udenrigspolitiske strategi. Det var med det formål at forsvare vores egne sikkerhedsinteresser, såvel som et ønske om at forsvare de vestlige værdier om demokrati og menneskerettigheder side om side med USA. De danske troppers udtrækning af Afghanistan vil sandsynligvis forårsage, at de tidligere forbedrede vilkår såsom skolegang til piger, mere fred, at man kan gå på gaden uden at blive skudt osv.